Tilgiv mig, fader, for jeg har syndet. Jeg tynger dig, mit barn. Jeg har gjort noget dumt. Det er en lille bitte ting. Lille ting. Jeg gjorde det, at jeg havde en tom flaske. Og så gjorde jeg det, at jeg bare for sjov fyldte den med en masse sådan gamle viskestykker og sådan noget, ikke? Og benzin. Og så kom jeg så ved et uheld til at tænde ild til den og kaste den lige igennem vinduet på et børnehjem. Fortvivl ej, min søn. Sådan en bagatel koster en Ave Maria, en fadervor og dit første fødte barn. Ikke mere? Gudske tak og lov, fader. Jeg troede lige, du ville have en account. Perfekt. Dejligt. Det var bare bagateller. Ingen problemer. Syndefri. Alt er godt. Så. Altså, der er måske en lille bit til. Men det er ikke min skyld. Jeg vil bare lige nævne den. Bare lige for at være. Det er fordi, at der var nogen, der brokkede sig rigtig meget i chatten over mit build med Lucian her den anden dag. Og det var fordi, jeg ved jo, at Ravenous Hydra er et åndssvagt sejt item, ikke? Fordi det der med, at det bare slår hårdt og lifestyle, og så jeg tænkte, hvis man slår hårdt, så bygger jeg det på Lucian. Og så blev de sure, og jeg blev sådan, hey, jeg bestemmer selv, hvad jeg bygger. Og så byggede jeg en Ravenous Hydra mere, og til sidst havde jeg bare 6 af dem, mand. 6 Ravenous Hydras lige på Lucian. Og så tabte vi så. Men det kan ikke have været min skyld, fordi ham min jungler, han var også bare herre dårlig, mand. Totalt 0 ganks, der virkede og sådan noget, ikke? Så jeg går ud fra, at det også bare var en bagatel.